det så mig, det her? Ja, må jeg sige muskler, så ja, du kan bare kalde mig James. Mine venner kalder mig James. Har ikke lige. Men det vil de gøre, fordi mit navn det er James, og derfor så vil det være smart at kalde mig James. Nå ja, det er mig der i røde hat og rød kappe. Eller rød. Ja, min engelsk var det blå, og det er som en by om bag, som I kan se. Der bor jeg. Ja, der er faktisk både lige sådan en bar. Men det vi skal ind på, det er, at for folk kommer tit hen til mig og siger, at jeg er meget ubrugelig, fordi jeg ikke har noget på. Og det er jo rigtigt nok. Men så tænker jeg lidt, hvordan skal jeg lige få et på? Hvordan skal jeg lige få et på? Jeg er jo ikke sådan en af den der type, der bare går hen bag i en magisk skov og finder en kiste bag en busk, og så bare 12 effekt våben, altså. Jeg er meget uheldig, der er bare den, der er helt dybt i væk. Men jeg kan i hvert fald ikke finde sådan noget, så lige nu der er jeg faktisk på vej hen for at finde den vise shaman, som måske kan hjælpe mig. Og jeg håber virkelig, at han kan hjælpe mig med at finde et sted, så jeg kan finde hvem våben. Og endelig var jeg så frem. Det var rimelig hård kamp, og jeg kunne faktisk se mit hus fra klippen, hvor jeg stod. Der sad han så. Ikke særlig pæn. Men det er jo selvfølgelig heller ikke det, den kommer an på. Jeg gik hen til ham og sagde, du må så være et vildshjaman, ikke? Er det ikke rigtigt? Og han svarede, Nazugano, siger han. Eller sådan noget den retning. Jeg forstod det i hvert fald ikke. Okay. Jeg forstod det ikke lige, men det var heller ikke det, som jeg kom fra. Ved du, hvor jeg kan finde et våben? Jeg tænkte, det ved du måske, det vil bare være. Altså med alle tider, hvis du kunne det. Og så kunne han ellers bare ævle på et eller andet mærkeligt bullet, som jeg slet ikke forstod noget af overhovedet. Så var det så, han godt kunne se, at jeg ikke helt forstod det. Og så var det så, han sagde, jeg kan selvfølgelig også bare snakke dansk. Men okay. Du skal finde en statue. En slags goblin ud af sten. Han står ude på øen. Hvorfor fanden har du ikke snakket dansk? Du kunne sagtens dansk, mand. Jeg har ikke forstået en skid af, hvad du sagde. Men jeg fik det her til sidst. Og så er det jo så, at jeg er begyndt en rejse tilbage til min by. Jeg skulle jo finde statuen af Stig. Og jeg vidste måske godt, hvor den var. Men da jeg kom tilbage til byen, så fandt jeg ud af, at den nok egentlig meget lidt, jeg tænkte på. Så jeg så ud til statuen. Så var der jo kun én ting at gøre. Og der skete ikke en skid på statuen. Den blev bare stående. Så jeg tænkte, at jeg nok helt om at prøve at finde et sted at komme op på den. Og så fandt jeg en palme. Det var skide godt. Så kom jeg op på den, og jeg tænkte, det er nok ikke smart at danse, når jeg kan komme ud foran den. Så jeg råbte lige ind i øret. Vågn op! Vågn op! Vågn op! Og der skete ikke en skid. Jeg besluttede mig derfor så at tage tilbage til shamanen, for at fortælle dem, hvad der var sket, og se om han kunne hjælpe mig med noget nyt. For det virkede jo ikke. Så er James tilbage. Uden våben selvfølgelig. Du løg jo! Hvorfor gjorde du det? Kan du ikke bare sige, hvor det våben er? Tak. Nazumagut. Så stopper du! Nu snakker du altså dansk. Ellers gider jeg ikke. Ja, du ved, hvad jeg mener. Ja,
Ja, okay, jeg ved godt, hvad du mener. Okay, du fandt ud af, at jeg snød dig. Hvad kan jeg gøre ved det? Okay, hør her. Jo, ser du skal gå ned til den der sø dernede. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder. Du skal gå ned til søen og hoppe i det. Så skal du dykke helt ned på bunden. Seriøst? Ja, jeg mener helt ned på bunden. Sejt. Nede på bunden skal du danse. Nej, det er løgn! Eller hvad, Dan måske? Nej, egentlig ikke. Okay, så. Selvom jeg ikke helt troede på, hvad trolden sagde, og jeg kendte den sø, der var krokodiller i og sådan noget, så tænkte jeg, at der nok ikke kunne ske noget ved at prøve, så ja, jeg begyndte at gå ned mod søen. Og det var også en meget pæn sø, sådan der. Nok ikke særlig ren, så også krokodiller i piratfisk. Men som sagt, så begyndte jeg så at dykke ned på bunden af søen. Det var ikke så dybt igen. Og så der var vi på bunden af søen, så prøvede jeg at danse meget med min kan ud under vandet. Det var jo ikke det bedste, man kunne få ud af det. Og jeg dansede og dansede. Helt rent. Det blev så lidt kedeligt, så jeg besluttede mig at gå op til sidst. Jeg var hjem mod trolden for at fortælle, hvad der var sket, så man nok godt nok vidste. Så kom jeg forbi en anden lejr, hvor der var nogle trolde, der havde slået sig ned. Så ikke særlig søde ud. Det så faktisk mere fjendtlige ud, men alligevel gik jeg hen mod det. Stod to trolde og kiggede på hinanden, så var det så, jeg fik øje på dem. Kun dem. Spejlet til det var det vågen, jeg skulle have. Mit første vågen. Jeg havde endelig fundet det. Det var mit selv. Jeg havde endelig fundet mit vågen. Og det skulle jeg bare have. Der var ingen, der kunne stoppe mig. Måske havde jeg trøjt lidt af mig. Jeg skulle bare have det. Det var mit vågen. Ja, de fangede mig så tog jeg til fange, men jeg prøvede at slippe væk så godt jeg kunne, og det gik det også meget godt. Jeg fik lidt skader på ryggen og skuldrene, men jeg overlevede, og jeg slap ikke fra. Det var det bedste. Da jeg kom tilbage til trolden i et stykke, sagde jeg, ja, der snød du mig så ikke. Tak skal du have. Og please, sig noget med. Jeg vil så gerne have en båd. Kan du ikke se det på mig? Okay, sig hvordan. Ja, sig. Og så lige ved det. Og snak med det. Tak. Det skulle jeg faktisk også til. Men denne gang skal du ind i byen. Og det håber du ikke. Nu skal vi finde en stor, og ikke bare en stor, men en rigtig stor sort tavern. Nå, og så skal jeg selvfølgelig stand foran ham. Jamen, hvordan kunne du vide det? Nej, jeg gættede bare. Jamen, så vil jeg ønske held og lykke. Du kommer vel tilbage. Hvis du altså overlever. Jeg mener, selvfølgelig kommer du tilbage. Det lyder meget godt. Ja, okay. Jeg tror, jeg vil gå så. Ses! Og så gik jeg ind. Okay.